hedder Fredericia. Eller Fredericia. Nej, det er en by. Se. Jeg skal på. Jeg hedder... Hvad var det nu, jeg hed, altså? Du hed... Blondine. Jeg er en blondine. Nu stopper du simpelthen. Nu stopper du. Godt. Hun græder. Lige meget. Ikke mit problem. Okay. Hvad er det her, hun har her? Og så kæft. Kæmpe luder. Skriv lige din kode. Skriv! Så giv mig den da! Ja! Ups. Hvad er det her? Det er en telefon. Men det er godt nok grimt. Så kan jeg altså meget bedre lide Telenor. En netværk til forskel. Boom! Yeah. Så kommer isbjørnen efter dig. Ikke isbjørnen! Nej! Isbjørn! Jeg dør. Det var ikke min skyld. Det var isbjørn. Rikke, hun bruttede! Rikke bruttede! Det lugter. Isbjørn, slem isbjørn. Jeg nyder dem begge. Nu er der lige præcis dessert. Og aftensmad. En stor bøsse. Ups, ikke på den måde. Slangebøsse eller kat eller... Ja. Det kan godt være, at jeg er brun. Men jeg er stadig... Nu var jeg hudfarve. Eller hårfarve. Mig hårfarve. Jeg synes, det er bare Paradise Hotel. Sådan noget pis der. Så man kunne da lige så godt bare kalde Pernille for den klogeste i verden. Altså, jeg siger det bare. Altså, der er mange, der siger, hun er dum i hovedet. Men altså, det er hun jo ikke. Hun er jo klogere end mig. Selv mig. Prøv lige tænk. Jeg derude. Tænk! Ej! Rikke, hun tog mig på ballerne. Hedder hun Rikke? Ja, det gør hun. Ja. Okay, jeg kunne ikke huske det. Altså, min hjerne, den er bare lige skummet lidt. Prøv den her sang. I go to bed with my teacher. I learned don't anything. I be stupid day for day and my brain is going in. Jeg går i seng med min lærer. Jeg lærer ingenting. Jeg bliver dum dag for dag. Min hjerne skrumper ind. Og jeg kan ikke tro, jeg er sådan. Sådan er sangen bare. Sådan er den bare. Fordi så vil jeg gå i seng med min klasselærer Susanne. Og det gør jeg ikke. Hun har faktisk sovet med Susanne. Nej! Hun er sådan en idiot, jeg var lidt stum. Hvorfor gør jeg det ikke? Nå ja, 2 sekunder. Kom herop. Kom herop. Weak. Farvel og tak for i dag. Farvel.